Jeg vil bare lige sige til jer, som endnu ikke vidste, at på fredag, der kommer der simpelthen noget helt nyt Judex merch. Yeah! Jeg håber, I glæder jer. Og hvis I ikke glæder jer, så er der i hvert fald noget galt, tror jeg da. Så burde I gå til lægen. Ja, det er et lille godt tip, ikke? I hvert fald, så dropper jeg noget helt nyt merchandise på fredag. I skal virkelig se frem til det. Det bliver vanvittigt i hvert fald. Jeg glæder mig mega, mega meget til at lancere det for jer. Jeg håber i hvert fald, at I har lyst til at tjekke det ud. Og lad os så komme i gang med den her video. Og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang ind på Prank Wars. I kan se her, jeg stadigvæk står med det armor, som jeg viste frem i sidste afsnit. Altså, det er stadigvæk det vildeste armor nogensinde. Det er så vanvittigt i hvert fald. Hvad hedder det? Vi er stadigvæk i gang med at få opgraderet vores helmet. Det er altså ikke en proces, vi er færdige med endnu. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvor langt vi faktisk er nået med den proces. Jeg skulle lige hurtigt op for lyden her. Bum, der kan I lige hurtigt prøve at se her. Hvis jeg søger på sådan. Sådan der kan I se, hvor meget vi har. Vi har 4 af dem her, som vi skal have 8 af. Og så har vi en af dem her, som vi skal have 2 af. Fordi med dem, der skal vi simpelthen lave... nu skal jeg lige prøve at se her. Hvis vi lige søger på Solar Helmet, bum, så skal vi ind og lave den her. Vi skal lave 2 af de her. I kan se de her gule, grønne nogen. Og dem laver man sådan her. Vi har 4 af dem her, som sagt, men vi skal jo have 2 af dem her. Så vi skal altså have 8 af de her rundt om, og så skal vi have 2 af dem her i midten. Og dem laver vi altså med det her Iridium rundt om en af sådan en her, som vi har en af. Så vi skal stadigvæk have, hvad er det? Det er 16 Iridium, Iridium Rainforest Plates. Dem skal vi have 16 af, dem har vi 0 af lige nu. Og så skal vi altså have 2 af dem her, som vi har en af. Så det er ikke så meget, vi mangler. Men jeg er stadigvæk i fuld gang med at få lavet de her scenariums, som vi skal bruge til vores solhjelm. Udover det, så ved jeg ikke helt, om der er sket så meget. Jo, jeg har skaffet dem her. Det er simpelthen fordi, vi skal lave en mega, mega sjov prank i dag. Det her, de er jo sådan set ildfluer. Og de giver lys til jer, som ikke kender dem. Så giver de simpelthen lys, hvis man placerer dem. Og de ser sådan her ud, og de er mega cool. Men jeg tænkte, jeg har sindssygt mange af dem, fordi jeg har været inde i Twilight Forest med dem, og jeg har jo blevet pranket af Spy, hvor de også falder ned fra himlen. Når jeg ligesom fælder sådan en kæmpe træ, så falder de her af. De sidder nemlig på de træer, de træstammer. Når man ligesom planter dem, så sætter de sig der. Så jeg har masser af dem, og jeg tænkte, at vi skulle lave en prank med dem i dag. Fordi det er faktisk længe siden, at vi har pranket nogen. Og jeg tænkte, altså, hvem skal vi så prank? Hvem skal vi måtte prank med de her ildfluer her? Og jeg kom frem til den konklusion, at det kunne være sjovt at prank Comkeen med dem. Så vi skal altså prank Comkeen i dag. Vi skal simpelthen placere de her, jeg ved ikke, næsten 2 stacks ildfluer over i hans base. Og så giver det mega meget lys, og så ser hans base sådan mega fortryllet ud. Fordi at det giver jo det der, altså som jeg lige viste, det giver jo det her. Det kommer til at se mega sådan fortryllende ud. Det bliver super sjovt, så det skal vi simpelthen i dag. Jeg kan lige prøve at flyve op og vise jer noget, som jeg faktisk også har brugt rimelig lang tid på at lave. I kan nok se en lille forandring heroppe. Det er altså fordi, jeg har lavet nogle flere af de her vindturbiner, som gør, at vi får meget mere strøm, end hvad vi havde før. Vi havde kun 2 før, nu har vi altså 5, og jeg skal stadigvæk have flere. Man kan altså kun placere dem sådan her. Jeg havde overvejet at placere dem sådan bagved, men lige præcis med vindmøller, eller de her versioner af vindmøller, så kan man altså ikke placere dem bag ved en anden vindmølle. Der skal der være 22 blocks, ligesom imellem. 22 blocks imellem. Og det er ret meget i forhold til, hvis man placerer dem ved siden af hinanden. Og det skal jo være i det her lag. Vi kan godt føre dem sådan et lag ned, tænker jeg. Men vi kan lige så godt bare lave en lang linje med de her turbiner her. Så lige snart vi har lavet en række på måske 10 eller sådan noget, så kan vi gå et lag ned. Fordi det rigtige lag, man skal være på, det er jo sådan 60. Og lige nu så er vi på, altså den her er på lag 172. Eller sådan deromkring. Og 60, det er helt hernede. Og der skal kun være, hvad er det for en radius, jeg har her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bloks radius har jeg lige nu. Jeg ved ikke, om man kan gå helt ned til 7. Det ligner lidt, at der er en fri blok her fra, hvor det sådan ikke rammer hinanden. Men det er i hvert fald lige det her, jeg har testet med. Og den her radius her, den er fin nok i altså sådan mellemrummet mellem den. Men jeg tænker, at vi skal have en række nedenunder også. Men det giver rigtig meget strøm, og det gør altså, at de her, de bliver produceret langt hurtigt. Prøv at se, vi har allerede fået 3 af dem der. Og ja, før der havde vi den her EU inde. Den lå på cirka, hvad var den lå på? Sådan 80-90 stykker eller sådan noget. Nu er den altså helt op på 310. Den lå faktisk helt ned på 50, men det er også fordi, vi havde vores MFU, eller MFSU, den her godt nok lagt herind, fordi vi skal ikke lade noget op lige nu, fordi alt mit armor, det er fuldt ladt op, cirka. Så ja, vi kan godt vente med den lidt, den behøver ikke at få power. Jeg ved ikke, er der stadigvæk power inde i den? Storage der, ja, eller store. Okay, så der er stadigvæk power inde i den, selvom vi har fjernet den. Jeg har også fået lavet en electric wrench, den synes jeg var super nice at have, fordi jeg har altid bare lavet wrenches. Så det var super nederen, at man skulle til at lave sådan en bronze wrench hver eneste gang, at man skulle lave sådan noget her. Ja, den havde ligesom kun sådan 10 eller 20 uses, og det var ikke særlig meget. Hvad hedder det? Emily kommer alt for godt i gang med den prank, vi skal lave i dag. Så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så kan man bare skynde sig ned og abonnere på kanalen. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det vil være super
fedt at have dig med i hvert fald, og så vil jeg blive mega mega glad. Og tillykke til dig med at blive dagens subscriber, der er der poppet op. Det ja, det er super nice i hvert fald. Tusind tak for at følge med på kanalen. Inden vi lige smutter over til Comkeen, så skal vi altså lige hurtigt have slagtet nogle køer, fordi jeg er super sulten, kan I se. Jeg har ikke noget mad. Så vi tager lige hurtigt noget weed med herover, tager bare lige en stack, og så går vi lige... Nå ja, jeg har også lavet den her elevatorblok. Den er også super nice. Det gør at jeg lige kommer lidt hurtigere op og ned over i min base, så det synes jeg også er super fedt. Okay, lad os lige fodre dem her. Hvorfor er der ko herude? Hvordan er du kommet ud? Hallo? Du skal ikke sådan der. Væk med dig, ikke? Hvorfor one-hittede den ikke? Det er da mærkeligt. En ko, den har der ikke 11 liv. Og jeg fløj oven i købet, så jeg burde kritte og sådan noget. Nå, det gav ikke så god mening. Nu fodrer vi altså dem her. Og så håber vi, de bliver lidt glade, sådan så at vi kan få en masse mad her. Lige inden vi tager over til Comkeen. Kan vi lige fodre dem alle? Jeg har måske også lidt for mange køer. Det er vist på tide, at, at vi slagter nogle af dem. Det tror jeg, det er. Lad os lige hurtigt se. Kan vi lige fodre så mange som muligt? Jeg ved ikke, nu har jeg 34 weed tilbage, så det er faktisk fint, at vi slutter af på et lige tal. Ja, fordi at så har vi ligesom fodret nok. Næh, der er en her. Nå, det er et barn, er det ikke? Der har hjerter. Jeg ved det ikke. Nå, lad os få nakket nogle køer. Lad os gøre det. Og se, vi one-hit dem bare. Hov, vi skal selvfølgelig ikke, ramme dem ved siden af, så vi flyver lige hurtigt, mens vi gør det. Sådan her. Bum. Væk med dem. Vi nakker bare en masse køer, og så kan jeg lige hurtigt... for at samle dem alle sammen op, så har jeg min ring på mig. Så den kan vi lige hurtigt bruge her om lidt. Sådan der, det må være rigtigt. Så bruger vi lige den her. Og så samler det hele op. Bum. Let's go. Fedt. Sådan, perfekt. Hvor meget har vi fået? 54 kød. Det er masser af kød. Det kan vi godt leve på længe nu, tænker jeg. Lad os lige slå den her fra igen. Og så lægge den herop. Vi har også fået XP. Jeg ved ikke engang, hvordan det går med vores XP farm. Jeg har faktisk fundet ud af, at den ikke giver XP af den der world, eller hvad den hedder, world spike. Den giver ikke XP, når det kun er den, der loader den. Så vi skal altså finde ud af, hvad vi ellers gør. Lad os lige smide det her herind. Hov, der var det. Og wow. Sådan der. Og sådan der. Og så skal vi måske lige hurtigt ned og sove, fordi det er nat, og det der, det fungerer kun, når der er dagslys. Så lad os lige hurtigt få sovet. Det ser mega dumt ud, når jeg sover her. Prøv lige at overveje, hvor meget alien har stået AFK i dag. Jeg har også stået lidt AFK, men det er altså på grund af, at jeg skulle have de der til vores solhjelm. Så jeg blev nødt til at stå lidt. Wow, hvordan gjorde jeg det? Hvordan? Hvad? Hvad? Jeg gjorde lige et eller andet, hvor jeg kom mega hurtigt frem. Hvad? Okay, jeg aner ikke, hvad jeg gjorde. Nå, det må jeg lige finde ud af, fordi jeg lavede et eller andet mega sådan sejt hop. Nå, hvad har den her? Den giver slet ikke noget XP, som I kan se. Jeg aner ikke lige, hvorfor. De spawner altså kun... Nej, hvor min... Hvor min world... Nå, jeg har sat min world spike dernede. Men er den, den er ikke loaded? Eller er der, åh, den har også 0 timer til. Okay, ja, det giver mening. Så lad os lige prøve at smide noget, kan vi lige smide nogle... Hvad er det, de hedder? Nogle enderpearls ind i. Lad os lige prøve det. Jeg aner ikke, om det er derfor. Lad os lige prøve at se enderpearls. Jeg har lige 4. Lad os prøve at smide dem ind i. Og så må vi se. Fordi jeg er ret sikker på, at den giver ikke rigtig XP. Men der er noget andet, den gør. Og det er... Nu kan jeg lige prøve at hoppe derned. Og det er, at... den gør det, at den ind i den her... Der gemmer den simpelthen det her liquid XP. Og I kan se, det er fuldt ladt op lige nu. Eller det er sådan, det er helt oppe. Og jeg aner ikke, hvordan man ligesom får det ud. Jeg tror, der er noget, der hedder en... hvad er det, den hedder? Det må være inde i Demon... Hov, nej, hvad er den hedder? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Der er i hvert fald en blok, og jeg ved, at så Spyblant har den. Den gør et eller andet med, at den så tager XP'en og genererer det om til... hvad er det, den hedder? Det må da hedde et eller andet. Liquid... er den herinde? Det er ikke herinde. Det må være noget XP... kan det være... Nej, det er heller... Jo, kan det være den? Nej, det ser ikke ud til at være den. Det er den her! Experience Obelisk. Den skal vi have lavet. Soul Machine Chases Experience Rod. Solarium Ingot. Hvordan får vi det? Det får man med... det er et rigtig godt spørgsmål. Hvordan i alverden skaffer man det? Lad os lige prøve at se. Det er den her Experience Rod, vi skal have. Vi skal have det her Solar... står der noget her? Right click on a fluid tank containing liquid XP to gain levels. Shift R click to transfer levels to the tank. Det er bare, hvad den kan. Det er ikke rigtigt, hvordan man skaffer den. Hvordan skaffer man det her? Står der ikke noget om det? Furnace. Alloy smelter. Det er soul sand, og det er gold. Okay, så vi skal have noget soul sand. Har vi noget soul sand? Lad os lige prøve at se. Soul sand. Vi har 3, og så noget gold. Vi kan bare lige skaffe lidt af det, fordi vi skal ikke have så meget. 1, 2, 3. Sådan der. Hov. Der. Og så ind i en alloy smelter. Hov. Hvad skete der? Nej, jeg smed ikke mit soul sand. Hallo? Hvor er mit soul sand henne? Hvad? Hvor? Soul... Soul sand. Mistede jeg legit lige mit soul sand? Nej, hvad? Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Det så mega mærkeligt ud. Hvordan fik jeg... Hvordan gik det lige til? Hallo? Soul powder. Er det det her, jeg har fået? Wild dust? Hvad? Jeg aner ikke, hvordan jeg har fået det. Det er det her. Hvad kan vi bruge det til? Corrupted ingot.
Hvorfor fik jeg det? Hallo, jeg vil have mit soul sand. Hvor er mit soul sand henne? Jeg har lige mistet 3 soul sand. Okay, vi går lige ind og skaffer noget soul sand, og så laver vi altså lige hurtigt den her, sådan så at vi kan lave den her experience eller noget. Jeg har stødt lidt på et problem, fordi at jeg skal faktisk bruge brun farve, og det kan man kun få for kakaobønner, er jeg ret sikker på. Så vi skal have fundet en jungle. Det er også utroligt, jeg ikke har fundet en jungle endnu. Så jeg har faktisk taget ud for at prøve at finde en jungle lige nu. Og jeg aner ikke, hvor der skulle være en. Altså, jeg ved ikke helt, hvor de andre har fundet en henne. Jeg har faktisk aldrig nogensinde været den her retning. Prøv at se, jeg går lige ind på kortet. Jeg har aldrig nogensinde fløjet til venstre for DME. Jeg aner ikke, hvad der er på den side. Jeg har kun fløjet rundt herover ved mig selv og alle mulige steder her, men jeg har aldrig nogensinde fløjet til venstre for DME. Så jeg tænker, at vi prøver at lede her efter en jungle, og så må vi se, om vi kan være heldige. Nevermind, jeg har fundet en anden løsning udover at skulle finde kakaobønner. På sig. Altså overvej lige det her. Jeg fløj rimelig langt på sig. Først så fløj jeg herop, så fløj jeg herop, så lidt efter en jungle, så tænker jeg, jeg flyver lidt tilbage. Det var så ikke vejen tilbage. Jeg fløj hernede her rundt, og så døde jeg her, fordi nu gad jeg simpelthen ikke mere. Så gav jeg op, fordi jeg kom på en anden løsning. Og det var, at vi skal over og have nogle dead bushes, og så smider vi dem i en sack med, og så kan man bruge dem sammen med slime balls, tror jeg. Og så kan man få det der organiske brown wool. Wow, lagspang. Så kan man få organisk brown wool, er jeg ret sikker på. Det er en lidt besværlig måde at få. Åh, er der en, der er død her, eller hvad sker der? Weird. Nå, man kan i hvert fald få organisk brun uld. Nej, ikke uld, sorry. Bare brun farve. Jeg sagde forkert. Men det kan man få med sådan nogle her dead bushes. Så jeg har taget en shears med ud i ørkenen, bare lige for at skaffe lidt af det her. Og ja, så prøver vi sådan set at få sådan noget, som vi skal bruge til at lave det der organiske brune farve. Så jeg skaffer lidt af det her, og så smutter jeg i hvert fald tilbage til basen lige bagefter. Okay, så jeg har nogle dead bushes, dem smider jeg ind i min sack med, og så tror jeg, vi får det, som vi skal bruge. Gør vi ikke det? Jo, vi får det her. Twigs and prunings, og vi skal helst have 6 styks af dem, sådan der. Bum, der var i hvert fald 6 styks, og så kan vi lave organic brown wood ved at smide det sammen med et æg ind i en sack med. Okay, så lad os se, har vi nogen æg? Ja, vi har stadigvæk nogen æg. Okay, godt nok. Så smider jeg den ind, og hov. Nej, ikke en sack med, ind i den her, må det vel være. Går jeg ud fra, lad os prøve at smide dem ind, og så er det æg. Ja, sådan der, godt, så har vi 2 af dem, perfekt. Okay, så med det, så kan vi så smide dem ind der, og dem her ind der. Og så får vi noget soul, et eller andet, som vi så skal smide sammen med sådan en her, som jeg har ind i den her. Boom, så får vi et eller andet, som vi skal bruge. Og med den, så kan vi så crafte. Vent, vi mangler noget. Nå ja, vi mangler stadig den der. Nå, den kan vi lige lave, sådan der. Boom, godt, så kan vi lave den. Okay, lad os se her, der. Godt, så har vi en experience obelisk, og den skal vi lige hurtigt op og placere, tænker jeg, heroppe ved vores mob farm, og så burde den meget gerne samle vores, alle vores, vores XP. Lad os lige prøve at få sat den op. Så er den simpelthen sat op, drenge og piger. Jeg har simpelthen fået sat den her, og I kan allerede se, der fik den faktisk lige et level mere. Det går sindssygt stærkt, men den har i hvert fald sådan, at den nu får output fra vores vacuum hopper, så hver gang den får XP, så kan I se, at det simpelthen går, ligesom nedad. Og vi skal faktisk også have sådan, at vores item output, det går opad på en eller anden måde. Item output, det skal simpelthen gå opad. Hvordan gør jeg lige det? Kan jeg sætte den sådan op? Næh, item output. Virker det så ikke? Går det ikke op i kisten, eller hvordan? Nu skal jeg lige se. Det kan også være, det er nede i bunden. Nej, bunden, der får den XP. Og output på item skal den her op i toppen. Hvordan sætter jeg den til det? Kan den ikke have et output i toppen? Eller hvad? Jeg kan ikke rigtig rotere den. Hov. Hvad er det? Nå, det... Nej, det skal det ikke være. Hvordan roterer jeg den? Nå, med højre klik. Ah, toppen. Bum. Det er item output. Hov, ikke sådan. Åh, oh, jo. Toppen og væk med den. Og så... Ja. Okay. Bum. Så har den output til items derop og output til XP hernede. Og hver gang, at vi ligesom kommer forbi den her, så kan vi trykke på retrieve all player XP. Bum. Så får vi simpelthen de levels, som der ligesom er kommet. Så det er mega smart. Og mens vi selvfølgelig står her, så får vi også XP herinde. Nej, det gør vi ikke. Det er kun, når vi selv nakker dem. Så never mind. Men ja, jeg tror, at den virker rimelig godt nu. Lad os lige prøve at få sat det her op. Og så vend tilbage her til allersidst i den her video her. Og så se, hvor meget XP den dog har skaffet. Men lige nu, så skal vi simpelthen over til Comkeen, fordi vi skal simpelthen have pranket Comkeen. Og jeg tænker lige bare, vi tager over til hans base. Comkeen bor simpelthen herovre. Og oh my god, han er også blevet pranket med det her. What? Er det Spy, der har gjort det? Det må næsten være Spy. Hej Comkeen, jeg ved, hvad du tænker. Tak, det var så lidt. Og desværre er Cicederne rigtig glade for kæmpe træer. What? Der er... Åh, det er sådan nogle syngende... Hvad? Han har fået Cicader. Ej, han har også fået sådan nogle... Okay, jeg ved ikke,
Og det her, det er min båd, der har inviteret ham. Okay, han er virkelig blevet pranket mange gange. Det kan godt være, det ikke er kommet kemiske prank alligevel. Fordi han har jo fået dem her, og de synger. Så det vil måske lidt spolere den prank, medmindre de er de herinde også. De er altså også han. Og hvad står der her? Okay, han er virkelig blevet pranket mange gange, uden han har set det. Så jeg tænker, vi tager over til MC Kidbro i stedet for. Så vi pranker MC Kidbro i stedet for, ja. Vi er simpelthen ankommet til... Oh my god, han har ikke engang set min hacker prank. Hvad laver folk? Hvem skal vi så prank? Altså, der må der være nogen, vi kan prank, som ikke er blevet pranket i lang tid. Lad os lige tjekke trierne, om de er blevet pranket i lang tid. Nu laver jeg jo sådan set også serie med Emil. Så vi kan da selvfølgelig lige pranke... Oh my god, der er stadig orme! Mener han det? Hvem har vi ellers? Der er en death der, der er DME. Skal vi prank DME så? Skal vi seriøst prank DME? Det er den sidste på listen, som ikke er blevet pranket i lang tid. Lad os prank DME. Wow. Okay, han... Hvad er det? What? Jeg ved ikke, om jeg må spoil, hvad det her det er. Eller hvad i alverden? Det må være... Nå, det er noget Draconic Evolution. Okay, Energy Python. No. Okay, han er simpelthen i gang med at få en masse energi fra Draconic Evolution. Han er sikkert i gang med at lave det der vilde svær, som jeg snakkede lidt om. Det ser lidt sådan ud, gør det ikke det? Jo, det er det, han er i gang med at lave. 100% kors og alt sådan noget der. Det er simpelthen det, han er i gang med at lave. Nå, i mellemtiden, så kan vi jo sådan se det på... Nej, det der, det... Hvad? Men det der, det ligner da mere det, som jeg er i gang med at lave. Gør det ikke det? Fusion... Jo, det er den her, jeg vil lave. Nej, jeg forstår det ikke. Det må være noget Draconic... Ja, prøv lige at overveje alt det her. Han har alt muligt for Draconic Evolution. Nå, whatever. Vi skal i hvert fald have pranket ham, så jeg tænker, at vi sætter en masse ildfluer ud over hele hans Thanos-person her. Så det er det, vi går i gang med. Og så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Sådan der, så har jeg simpelthen fået fokuseret en masse ildfluer på hele hans Thanos-hoved. Og det ser simpelthen sådan her ud. Det er altså næsten 2 stags ildfluer. De er altså ret svære at få så mange af. Så jeg håber i hvert fald, at han er glad for alle sine ildfluer, som han har fået her. Er de svære at fjerne egentlig? Nej, okay, det er bare instant. Nå, jamen, de er i hvert fald på hans Thanos-hoved nu, og det ser sådan her ud. Og jeg synes selv, det er blevet super grineren. Hvad hedder det? Vi har simpelthen skrevet, hej DME, dit Thanos-hoved er blevet inficeret af en kæmpe mængde ildfluer. Personligt synes jeg, det giver et godt touch til ham. Han ser helt fortryllet ud nu, med venlig hilsen, Judex. Så det er simpelthen en prank, vi har lavet på DME. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt den her video her. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe stort fedt like på videoen. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer ned og abonner. Det vil være mega fedt at have med på kanalen, så vil jeg blive mega, mega glad i hvert fald. Husk nu at gå ind og tjek den helt nye serie ud med Emil Trier. Den ligger på kanalen. Det næste afsnit, altså afsnit 2, kommer meget snart op på kanalen, så det kan I selvfølgelig se frem til. Men første afsnit af, Hogwarts eventyret, det ligger altså på kanalen, så det kan I selvfølgelig hoppe ind og se. Der er link til den lige nede i beskrivelsen. Men tak fordi I har set med, og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!